Den hurtigste måde at komme i gang med Fitlight på, det er faktisk at bruge det indbyggede program, som hedder Hand-Eye Coordination, som udover håndkoordination kan bruges til rigtig mange ting, hvor man lige hurtigt har brug for en tilfældig sekvens. Der er ikke nær så mange indstillinger, man skal tage hensyn til, som i random training. Man starter med at gå ind i wireless som sædvanligt og create new setup. En enkelt gruppe ved at have de 4 lamper her meldt til, og så den finder det hurtigt de 4. Og så melder jeg dem til. Man kan selvfølgelig vælge det antal, man nu ønsker, men nu har jeg lige 4 her. Så er det basale opsætning overstået, og så går jeg ind i training. Hand-eye coordination. Hvor længe skal øvelsen køre? Jeg sætter den til 2 minutter, 120 sekunder. Timeout. Jeg vil ikke have noget timeout. Den skal ikke gå videre selv, hvis jeg ikke får den slukket. Så jeg kan sætte den op til off. Delay, hvor lang tid skal der gå fra den ene lampe bliver slukket til den næste tænder? 1 sekund, den kan jeg sætte ned til det halve, så går det lidt hurtigere, et halvt sekund. Og farven kan jeg vælge her. Rød, den er populær, og gul, den er flot, så vi vælger gul. Lamperne skal sige bip, ja tak, og den skal lyse både ind i midten og ud i kanten. Her kan jeg sætte, om den skal reagere på afstand, eller på at man slår den, eller om både afstand og slag. Og så går øvelsen ellers i gang, og man starter den her. Og så videre, og så stopper vi her.